Og velkommen til. Jeg skal lige have tændt lyset her. Og lukke døren her. Så er jeg klar her. Og tændt lyset her. Så er vi klar her. Og action. Og goddag og velkommen. Velkommen til Monko TV. Og jeg er Johnny, gammel YouTuber og gamer. God lørdag aften, klokken er 8:10, og jeg har gået sådan små frosset lidt rigtig mange dage og uger. Så jeg har lige været i varmt bad nu, så jeg ser lidt våd ud. Det er fordi, jeg har været bad for 5 minutter siden. Under 5 minutter siden, jeg lige kom ud. Men klokken er 8:10, og jeg tænkte på lige at bare sige hej og en god lørdag. God lørdag aften, kan I komme godt igennem weekenden. Jeg ligger og spiller det der Production Line spil igen. Der kommer en 12 timers video om et par timer, som jeg har uploadet fra i går. Så er jeg ved at lave en ny 12 timers video. Det er fordi, det tager sygt lang tid, det spil. Det er sådan en produktionslinje på en bilfabrik, man skal køre, så skal man fintune den. Og så er der sådan noget micromanagement, man skal selv, man kan selv fremstille det her, så bliver mere meget mere kompliceret det spil. Jeg synes, det er i hvert fald et mega svært spil. Og det irriterer mig, at jeg ikke har bare lavet mega mange penge. Jeg kan næsten ikke lave nogen penge i det. Og jeg er gået konkurs, så det, jeg prøver, det er derfor, jeg prøver. Jeg synes, det er også meget sjovt, men jeg har andre spil, jeg kan spille det. Så. Men det er så lørdag aften nu. Jeg har været bad. Der er YouTube-penge på vej, men de er sådan set mere eller mindre brugt, de er der, min økonomi er jo så presset, så mine penge er jo stort set brugt jo bare for hele året der, lige bortset fra lidt penge til mad og lommepenge. Det er jo det, der er så irriterende, men det må jeg lære noget af, det må jeg simpelthen indse, at jeg har ikke råd til at låne penge. Jeg kan ikke bare låne 50 eller 100.000, når man er på førtidspension, det kan man ikke. Man kan ikke undvære 3-4-5.000 måneder, det kan man ikke. Man kunne godt lige have et lån på 500 eller under 1000, hvis man havde købt en mobiltelefon eller en ny bærbar computer på kredit. Til 500-600-700 måneder, det kunne man godt, 2 år eller sådan noget. Men ikke det der, jeg har rodet mig ud der med så mange 1000 kroner, det gør. Det slår mit liv jo helt tilbage. Så. Men jeg kunne meget nemt komme ud af det. Jeg kan bare stoppe. Det kan jeg fra måned til måned. Jeg kunne simpelthen bare stoppe. Nu gider jeg simpelthen ikke mere betale. Nu stopper jeg, og så må jeg lave IRKI i resten af mit liv. Det har jeg ikke gjort endnu. Besluttet, det vil jeg ikke gøre. Det har jeg stoppet for over 20 år siden. Havde jeg også gæld. Jeg også bare stoppet. Da jeg har noget gammelt gæld også for over 20 år siden. Som jeg også skal gå og have afdraget på. Noget har jeg betalt. Noget mangler jeg. Noget er forældet, jeg tror, jeg skal kigge på dem. Jeg har nok med at kigge på alt det gæld, jeg har nu. Med alle de år, først og fremmest vil jeg prøve på at komme ud af det gæld, jeg har nu. Og så må jeg kigge på det gamle. Det, jeg tror, det meste gamle gæld, jeg har, det er altså forældet der. Der er en forældelsesfrist på 10 år på gæld, hvis det ikke har været i fodretten i løbet af 10 år. Hvis de ikke har fået en ny dom i fodretten, eller der er lavet frivilligt forlig inden for 10 år. Man har underskrevet et eller andet der, så er gælden altså forældet, så det nytter ikke noget bare at sende brev og ryk og påstå. Det gør banker. Jeg har noget gæld til noget bank, der både er 20 og 30 år gammel og over 30 år gammel, som har rykket og påstår, at jeg skylder. Men jeg tror ikke, jeg skylder nogen penge, fordi det, når det er jo 30 år siden, og det ikke har været fodrent, jamen så er det jo været forældet mange år siden. Der har også været nogle sager med bankerne, der er ulovlige. De opkræver gammel gæld. Det gør det, og det kan være, at jeg er en af dem. De kender udmærket reglerne, bankerne og sådan nogle ting, men de er jo nogle kæmpe virksomheder. Går den, så går den jo. Så den kloge narer jo, den mindre kloge. Sådan er det også med i penge. Sådan er det, når pakker folk, der ikke er så intelligente, pakker dem dyre lån på, som dygtige mennesker. De kan jo godt regne ud af, at de er alt for dyre lån, og de kommer i kæmpe økonomiske problemer, hvis de tager sådan nogle dyre lån. Så det gør de, lad de så være med at gøre, men det er også fordi, de har råd til at gøre det. De har råd til at sige nej, og de har også fået rigtig lån igennem bank. Jeg kan ikke få nogen almindelig lån igennem en almindelig bank. Hvis jeg går ned i en bank og siger, at jeg godt vil låne 25.000 eller 50.000,
så vil jeg få afslag. Jeg tror ikke engang, jeg kan låne 5.000, eller jeg tror ikke engang, jeg får en kassekredit på 5.000 eller 10.000. Men jeg kan så bare godt låne 50.000 online til 20% OP. Uden sikkerhed eller noget som helst, det kan jeg godt. Men man kan ikke låne 5.000 i en bank der. Så det folk skal forstå, hvorfor man har sådan en dyr lån. Men det er fordi, man kan ikke låne. Jeg kan ikke bare gå ned i min bank og sige, at jeg har noget online-lån for 100.000, og jeg kan lige få en lån på 10% OP eller sådan noget. Og få det betalt ud, og så betale til dem i stedet for. Det kan man altså ikke, fordi de låner altså ikke penge ud til folk, der ikke har penge. Sådan er det altså desværre i virkeligheden, at når dem, der er allermest brug for penge, og de kan altså ikke låne penge. Og de mennesker, som har ikke brug for at låne penge, og som har masser af penge, de kan låne, hvad de har lyst til, men det har de jo ikke brug for, så det gør de jo ikke. Så det er sådan lidt omvendt, der er det. Så man, altså man har rigtig meget brug for penge at lave, men så kan man altså ikke låne penge i banken. Så er man henvist på lånemarkedet på internettet til de der meget dobbelt så høje renter, der sådan er virkeligheden altså. Der er jo rigtig mange, der har jo skrevet på min YouTube-kanal, hvorfor jeg ikke går ned i min bank og bare låner nogle penge og får betalt ud og samlet til et stort lån og lige låner. Det kan man altså bare ikke. Man kan ikke gå ned i sin bank og låne 150.000 eller 200.000. Ikke når man er på førtidspension. Det kan man i hvert fald ikke. Ikke mig i hvert fald. Det er selvfølgelig nogen på førtidspension, som ejer et dyrehus, som har bil. Man må godt eje et hus og bil, når man er på førtidspension. Der er jo mange sikkert, der ejer værdier, som er på førtidspension. De kan selvfølgelig godt låne, hvis de har et hus til en halv eller en million kroner og sådan noget. Men den video skulle slet ikke handle om det. Meget af min video kører jo samme rille med mine penge og andre. Det er fordi, mit liv sidder fast. Mit liv sidder fast lige nu her. Jeg kan ikke gøre, men jeg synes bare, jeg vil betale det tilbage, fordi jeg kan altså ikke nyde det. Hvis jeg skal bare ud og fiske rundt og lave videoer og drikke mine penge op og spise mad, så skal det altså ikke være for de penge, jeg skal betale til dem, jeg har lånt, og min online-lån og kaskredit og sådan nogle ting. Det skal ikke være for de penge. Det skal bare være, når jeg har betalt, så jeg kan sidde med en god samvittighed og drikke mit fadøl og spise et par 100 kroner op. Så skal det ikke være, fordi jeg er stoppet med at betale og min online-lån, og jeg går i og fodretten alt muligt, og så skal jeg gå ved siden af samtidig og lave hundredvis af videoer, hvor jeg bare går og hygger mig fuld og spiser mine penge op, samtidig med regningerne vælter ind for advokater og rykker og fodretter og sådan ting. Der har jeg altså ikke lyst til. Det er også lidt med moral at gøre sådan ting. Jeg er også ved at blive gammel og sådan. Altså hvis jeg havde 25 år siden, så har jeg nok bare været lige glad. Hvis jeg var 20 år gammel eller 25, så har jeg sikkert været fløjtende lige glad. Men jeg er altså ikke 20 år mere gammel, så jeg har været igennem den tur en gang, så må bare være lige glad der med ens regninger. Det er i hvert fald ikke en god vej frem. Det var derfor en del af mit liv er også blevet sådan, så jeg ikke har fået købt noget værdi, jeg har ikke noget hus, jeg har ikke noget bil. Og man kan ikke eje noget, når man starter livet med at have en gæld på flere hundrede tusind, jamen så kan man altså ikke købe og investere i hus og dyre biler og sådan ting. Det var slet ikke det, video skulle handle om. Jeg vil bare sige god lørdag aften, og kom godt igen weekenden. Jeg aner som sagt ikke, hvad jeg skal lave. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave video om. Så, men jeg vil godt ud, og det var ikke meningen, at jeg skal sidde og lave video det her telt her til ebetid. Det gør jeg kun nu, fordi jeg ikke gider gå ud rigtigt. Der er koldt, og der er så også udgangsforbud nærmest. Regeringen har bedt folk om at blive hjemme. Vi har muteret coronavirus, alt muligt mærkeligt. Og alt er lukket udenfor butik, og jeg har ikke nogen penge, og jeg ved ikke, hvad det er for noget. Der er også koldt, der er 10 grader frost derude. Jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen. Jeg bor altså ikke midt inde i København. Jeg har ikke nogen steder at gå hen. Alt er lukket herude. Så det er derfor, jeg gerne vil mere tættere på en by. Jeg tror, jeg har fået et bedre liv, om jeg så bare flyttet til en mindre provinsby, hvor der boede 10.000 mennesker eller sådan noget. Jeg vil få et meget bedre liv og bo i en lille provinsby, hvor folk simpelthen ikke kender hinanden. Så var der en lokal sportsklub og et eller andet der, kano, kajakklub og sejlklub. Og jeg vil nok få et bedre liv, hvis jeg boede sådan et sted. Så har der været mange flere butikker og sådan ting at bo, som jeg gør nu, så langt ude fra København her. Jeg kommer jo aldrig nogen steder. Der er ikke nogen caféer, og jeg kan ikke komme nogen steder. Jeg har ikke nogen biler, kørekort og sådan ting.
Så men det er jo slet ikke video kan ændre det. Nu synes jeg bare, at vi skal stoppe videoen, Jas. Kan I have en god weekend og god lørdag aften, Jas. Kort.